Så er det snart jul. Glæder jer til, det bliver jul? Hvad skal I lave, når det bliver jul? Spise andesteg. Skal I spise andesteg? Ja. Nu tænder jeg kalenderlyset. Rejer. Du skal spise rejer til juleaften. Det lyder dejligt. Kan du godt lide rejer, Frederik? Jeg kan ikke lide rejer. Kan du ikke lide rejer? Og ved du hvorfor? Til Aslas fødselsdag, der fik jeg rejer. Til Aslas fødselsdag. Jeg ved, at rejer det er noget, du allerbedst kan lide. Jeg tager lige en ting. Far. Nu kommer teen, den bliver bare rigtig, rigtig varm. Så jeg skal lige finde ud af at holde den. Jeg kan lide varm te. Kan du godt lide varm te? Nu skal vi se, om teen er blevet god. Ja, det ser god ud. Sådan der. Og en varm te til dig. Vi kan hellere putte noget mælk i, så den bliver kold igen. Ja, jeg kan ikke lide varm te. Nej, det skal ikke være alt for varmt. Er der nogen, der godt kan lide at få sukker i deres te? Er det dig? Er det dig? Hvor langt er lyset brændt ned fra? Det er brændt ned til 21. Der er fugle. Hej fugle. Til den 21. Må jeg se. Ej, ikke helt, hva'? Der er fugle. Den er brændt. Der er fugle. Der er fugle. Den 17. Til den 17. Ja. Jeg synes nok også. Og snart er den brændt ned til 18. Der er en... Ja. Kan I godt lide honningsmad? Ja. Jeg kan godt lide honningsmad. Ja. Der kan mælk i min te. Der er mælk i din te, ja. Og mælk i min. Hvad tror I, farfar og Jytte skal lave til jul? Der er mælk i. Det skal blive rigtig godt. Ja, nu kom der noget te. Og Frederik? Hvad tror du, farfar og Jytte skal lave til jul? Det samme som os. Det samme som os? Og spise andesteg? Ja. Tror du så også, de spiser regemad til juleaften? Ej, det er kun dig, der spiser regemad til juleaften. Det smager dejligt. Ej, det var godt. Det smager Jeg dejligt. tror også, jeg skal have en kop te. Dejlig te. Dejlig te. Hvad dejlig te. Ved du hvad, Silas? Hvem der er min gode ven? Det er ham. Det der er min gode ven. Ja. Hvad skal vi mere lave juleaften, end at spise andesteg og regemad? Rute. Rute. Ja, det kommer man nok til. Er der ikke andre ting, vi skal lave? Nej, vi skal spise andesteg hjemme hos os selv. Hjemme hos os selv? Okay. Hvad hvis der, tror jeg, der er nogle gaver? Tror der er nogle gaver, for eksempel, man skal åbne? Der er ikke nogen gaver. Det er ikke nogen, vi skal åbne. Hvis der er nogle gaver, skal jeg så åbne dem alle sammen? Nej. Nej. Ja. Jeg vil lige have den der skideover. Den skal de bruge til at røre rundt med. Ja, den vil jeg også bruge til at røre rundt med. Værsgo. Jeg prøver lige at trække sådan her. Ja. Det kunne jeg kun. Frederik og Vilas, hvis vi nu leger, at jeg er farfar og Jytte, der sidder herovre,
Kan I så sige glædelig jul? Mm. Skal I prøve det? Ja. Okay, så siger jeg glædelig jul. Siger I så også glædelig jul? Må jeg høre, om der er nogen, der kan sige glædelig jul? Glædelig jul. Glædelig jul. Må jeg også høre dig, Frederik? Kan du også sige glædelig jul? Du kan sige det med lukket mund. Du er utrolig dygtig. Kan I så sige hej hej? Hej hej. Hvad med at sige Mm-hmm. godt nytår? Godt nytår. Det var godt. Mm.